Her på sidste, der har fået rigtig mange mails omkring strikkefasthed. Der er rigtig mange, der har svært ved det med strikkefastheden. Og derfor så har jeg lagt mit kompendie, der ellers var, kun var dem i min medlemsgruppe, der har fået. Det har jeg lagt til salg nu i min shop. Jeg har tænkt til min medlemsgruppe, og ja, den handler om strikkefasthed. Og grunden til, at jeg fik lyst til at lægge den ud, det var faktisk, fordi jeg havde rigtig mange mails i min mailbox, der handlede om, åh, Charlotte, kan du ikke godt hjælpe mig? Jeg kan ikke finde ud af strikkefastheden, og jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal gøre nu. Så nu har jeg faktisk valgt at lægge kompendiet til salg, og ja, alle de, der har skrevet, har fået linket allerede. Jeg kan også se, at der allerede er nogen, der har købt, så... Og jeg vil lige tage dig med på en tur gennem kompendiet her, så du kan få sådan en idé om, hvad det handler om. Og der er jo videoer til det hele. Og ja... Jeg ved, i min medlemsgruppe, der er de super, super glade for det. Og det er jo et af de seks kompendier, de har fået nu her i løbet af de 3 måneder, hvor vi også har kørt noget undervisning omkring. Og ja, prøv nu lige at se. Der er jo ret meget, ikke? Det er et ret fyldigt kompendie om strikkefastheden. Også hvis man skal ud i at regne lidt selv.